sit me in a squishy. I can't discuss open the door. So you have me here. Her er min squishy. Skal du være YouTuber, når du bliver stor? Ja, okay. Det tror jeg nok. Okay. Men jeg ved det ikke, jeg var så langt hår. Men se her, det er min squishy. Ja. Og det er her, vi skal åbne. Ja. Men vi kan godt lige se den igen. Ja. Sådan der. Så begynder vi at åbne Barbie. Og jeg fik også blik. Og klistermærker! Det er hendes nye ven der. Der er kommet lidt ny her, så det er hendes nye ven. Og det er det her blik! Okay. Det var det, jeg fik for i dag. Er videoen slut? Hvad har du fået at spise til aftensmad? Sushi. Var det godt? Ja. Okay. Og på den anden video gør jeg sådan en squishy. Så viser jeg en squishy video, okay? Mm. Så vi ses til den næste video. Haha.